eller penge væk. I august for i år begik den nu 18-årige Dennis Brandt røveri mod Statoil-tanken i Tavlov med Fredericia. Og han fortryder ikke, selvom røveriet stadig påvirker de personer, det gik ud over. Det kan bare finde dig en arbejde. Hvis du arbejder på en tank, så ved du, at den bliver røvet. Dennis Brandt siger også, at han har begået op mod 20 gaderøverier. Her fortæller han om et af dem. Vi sagde, at vi skal have din jakke, vi skal have din sko, og din pung og din mobil, alt hvad du har. Ellers så smadrer vi dig. Og så tog vi det fra ham. Lokalpolitiet Fredericia har lige nu 4 unge varetægtsfængslet, som er mistænkt for at stå bag nogen af de mange røverier.